skibsbygning har ændret sig meget de sidste år. Det har ændret sig både på grund af brændstoføkonomien, det har ændret sig på kvoter, det har ændret sig på udbud og efterspørgsel. Derfor er det meget vigtigt for rederierne i dag at kunne profilere sig med en grøn profil og også kunne drive deres fartøjer forholdsvis billigt. De to skibe, vi er ved at bygge nu, har både en AC og DC samlingsskibene. Vi kommer jo ikke uden om at skal have en AC samlingsskibene, da det forsyner alle de almindelige forbrugere, som ladeapparater og belysning. Men når man for eksempel har en stor elektrisk thruster, som skal køre noget variabel speed, jamen, så er det også fordel at kan forsyne den fra DC'en. Det er jo valgt på grund af at vi er på vej mod den grønne omstilling, hvor der bliver efterspørgsel på batterier og andre fleksible løsninger. Det gør jo, at de kan sejle med en væsentlig mindre generatorkapacitet. Man kan lave noget peak shaving med batterierne. Vi har blandt andet en variabel speed akselgenerator bygget ind, så han kan bruge akselgeneratoren lige meget, hvilket omdrejning han kører på hovedmotoren. Og vi får også mulighed for at bruge akselgeneratoren som PTI, hvor de simpelthen kan sejle på den, og skulle de få et havari på hovedmotoren, kan de sejle hjem på den også, som en take-me-home-løsning. Vi har jo valgt DIFE til at stå for hele PMS-delen, og de styrer både AC og DC-skinnerne. Det har været super at arbejde sammen med DIFE. Det er en pålidelig samarbejdspartner, som altid tager telefonen, når man ringer og sagtens kan hjælpe, selvom vi står med en udfordring en mørk aften. Vi har jo valgt at bruge DIFE AGI-skærmene i vores eget IAS-system. Det har været prisgunstigt, og det har været nemt for vores programmører at arbejde i. Ligeledes så ser det også godt ud på broen, at det er den samme skærm, som DIFE bruger. Så vi har siddende ved siden af hinanden. På dette fartøj har samarbejdet mellem Vestel og ikke mindst DIFE været rigtig godt. Der er meget nytænkning og ny udvikling på det her fartøj, hvilket har krævet et meget tæt samarbejde og meget tæt kommunikation. Når vi har DIFE med i en løsning her, så er vi jo bare sikre på, at vi får leveret den rigtige power management løsning. De bistår os med, hvad der må være af dokumentationsmuligheder og tekniske løsninger og specifikke kundekrav. De programmører og de teknikere, de har sendt ud, har været nemme at arbejde sammen med og super og fleksible, også hvis vi har behov for at få dem med på en prøvesalas, fordi der er et eller andet specifikt, der skal undersøges. Vi kan kun give ros herfra. I senere år har vi set nye løsninger leveret fra DIFE hjemme i Vestdal. Vi har været meget godt tilfredse. Vi har været meget godt tilfredse med servicen, og vi ser nytænkning hele tiden. Vi ser gode muligheder for at udvikle vores både sammen med DIFE og Vestdal,